Du skal udpege den rigtige forbryder mellem nogle uskyldige personer. Rigtig godt klaret. Netop nu meddeles det, at en farlig forbryder er blevet fanget. Du skal samle postkortet, der er revet i stykker. Jeg er imponeret. Verdenspolitiet bekræfter, at en farlig forbryder er taget til fange ved en heltemodig indsats.